Henrik Dahl er dansk sociolog og livsstilsforsker, og han udviklede Minerva-modellen i 1997, da han var forskningschef for analysevirksomheden A.C. Nielsen. Ifølge Henrik Dahl bygger modellen på en meget omfattende livsstilsundersøgelse. Vi arbejder her med livsværdier, altså værdier, som ligger dybt i det enkelte menneske, og som danner basis for vores personlighed. Modellen er en segmenteringsmodel, som deler danskerne op i ensartede grupper i forhold til livsstil. Den bygger på fire overordnede livsindstillinger, moderne eller traditionel, kombineret med materialisme eller idealisme. I nord og syd har vi de modsatrettede værdier, moderne og traditionel. Med moderne forstår vi de mennesker, der er helt vildt med ny teknologi og byder alt det nye velkomne. Hvorimod de traditionelle mennesker i den sydlige del er modstandere af for mange nye teknologier og ofte lidt skræmt over den udvikling, der finder sted. De værdsætter derimod traditioner og gode gamle værdier. I øst og vest har vi værdierne idealisme og materialisme, som også er hinandens modsætninger. Et menneske, som tænker idealistisk, går op i bæredygtighed og nærhed. Det kan være de nære værdier som familien og at alle mennesker på jorden har det godt. De mennesker, der tænker materialistisk, sætter pris på ting og sager. Dyre biler, huse og det flotte tv vil være væsentlige for disse mennesker. Ved denne opdeling får vi fire felter med nogle fælles værdisæt for de mennesker, der værdimæssigt er placeret i felterne, som har fået navnene blå, grøn, rosa og violet. Den grå i midten er kommet til senere. De blå lægger vægt på at skabe resultater og karriere. De følger med tiden og prøver selv på at præge den uden frygt for forandringer. Forbrug står højt på listen, og man realiserer sig selv i praktisk handling, ikke gennem refleksion over eksistensen. De har ofte en høj middeluddannelse og indtægt. Der er en overvægt af mænd. Nøgleord for de blå vil typisk være prestige og karriere. De tror på sig selv. De er resultatorienterede. De dyrker sport og nyder aktiv ferie. De går ind for ny teknologi. De er typisk knyttet til det private arbejdsliv. Og den blå forretningsmand ser gerne en Porsche i garagen. Ikke nødvendigvis har han en, men han kunne godt tænke sig at have en. De grønne lægger vægt på selvrealisering og evnen til at forandre sig med tiden. De tager afstand fra det populære og går op i kunst, kultur og gode bøger. De har en høj grad af idealisme og går ofte op i dyrevelfærd og økologi. De arbejder primært inden for den offentlige sektor med uddannelse og administration og har en mellemhøj indkomst. Der er en lille overvægt af kvinder i segmentet. Nøgleord for de grønne er engagement, de er fællesskabsorienterede, de er principmennesker og går f.eks. op i økologi, de har stor interesse i kultur, og de ser gerne en elbil i garagen og måske en cykel. De rosa lægger vægt på engagement og idealer og vil gerne virke for en bedre verden og gør det også i det daglige og nære ved at involvere sig i foreninger og klubber. Traditioner er vigtige for de rosa, og de er lidt utrygge ved forandringer. Der er stor interesse for helbred og sundhed og åndelige værdier. Uddannelse og indkomst ligger under middel, og de er arbejdsmæssigt knyttet til familie- og lokalområdet. Der er en overvægt af kvinder i segmentet. Nøgleord for det rosa segment er familie og det nære miljø. De har noget teknologiangst. Derimod er de glade for hjemmesøster. De ser gerne en lille bil i carporten, måske en lille Suzuki. De violette lægger vægt på de dagligdags praktiske gøremål og interesserer sig ikke for fællesskaber ud over familie og venner. De violette er nationalt indstillet og går ind for traditioner. Uddannelsen er ofte håndværksmæssig, og de violette arbejder inden for de primære erhverv og håndværk. De violette tænker som de blå i materialisme, og de knokler for at få råd til tingene og for at få råd til at holde fri. Indkomsten ligger i den lave ende af spektret, og der er en overvægt af mænd. Nøgleord for de violette er materialisme, de er praktikere, de er nationalt indstillede, de har en praktisk uddannelse, og de har frygt for forandringer. De violette er gør det selv folket, det er dem, der ser komme rundt med trailere, og de nyder campingferie. Bilen skal have god trækkraft til at kunne trække campingen og traileren, campingvognen og traileren, og det kunne typisk være en lidt ældre BMW eller en Toyota. Det grå segment er kommet til senere. Det er ikke så stort som de andre segment. Det er et segment præget af rådvildhed. De nyder tilværelsen, og de er medieorienterede, og her er mange unge i det her segment, som endnu ikke har fundet deres eget ståsted. Minerva-modellen er let at anvende, den er relativt enkel, og den er god til at benytte i segmentering og i beslutningsprocessen omkring medievalg og andre beslutninger i relation til markedsføringsaktiviteter.
Den anvendes bedst kombineret med de traditionelle sociodemografiske variabler som køn, alder, uddannelse, indkomst, bopæl med videre. Det er vigtigt at huske, at den karakteristik i de fire hovedsegmenter, som vi har gennemgået, er et udtryk for ekstremer i segmenterne. Hvert segment indeholder altså også personer, hvor de fremhævede karakteristika for segmentet er mindre udpræget. En person kan altså godt være et sted mellem f.eks. det blå og det grønne, eller en blå, som er midt i, vil være mere traditionel i sit værdisæt end en person, som ligger øverst mod nord.